Hej, og velkommen til. Det har været en bedre uge. Det var en uge siden, jeg sidst har fundet på noget at sige, og jeg synes, det er sjovt, hvordan ting sker, og livet sker. Jeg vil gerne være den bedre, eller hvad kan man sige, den ændring i verden, som jeg selv vil have. Den vil jeg gerne være, og man tør at snakke højt om, hvordan man har det. Og det har jeg også gjort, det føler jeg også, at jeg har gjort, og hvad kan man sige, holdt mit ord på det, men det er bare sjovt, eller ikke sjovt, men det er i hvert fald et tilfælde, at ens liv ændrer sig så hurtigt, når man gerne selv vil lave en ændring. Øhm, jeg har modtaget sindssygt meget kærlighed for det, jeg har lagt op. Det er jeg rigtig, rigtig glad for, skal jeg sige. Der er rigtig mange, der har spurgt, om jeg er okay, eller har sagt, at de godt kan følge mig. Og øhm, jeg håber selvfølgelig, at man er okay, og som jeg også står i kanalen, når jeg siger, at alt er godt, og det tror jeg stadig på. Jeg giver ikke op, og jeg er stadig rigtig, rigtig, rigtig glad for den person, jeg har fået lov til at elske. Øhm, så det vil jeg lige sige, og jeg er også bare rigtig glad for, at der er nogen, der har lyst til at give det, man snakker om, og give ens tanker et lyt, for det er meget bekræftende også. Øhm, jeg synes, der er sket rigtig meget på en uge, op i mit hoved. Jeg har snakket lidt om at ikke være for bange for også at være glad og sætte sig i positioner, hvor man kunne føle glæde, og det holder jeg fast i. Det holder jeg 100% fast i, fordi det skylder man sig selv, og ikke at grave sig ned i et hul. Og jeg vil sige, at før, der havde jeg det rigtig godt, og der er måske perioder, hvor jeg ikke har det lige så godt, men jeg har det stadig rigtig godt. Tingene er sat i et andet perspektiv, og man er selvfølgelig ærgerlig, men jeg har det stadig godt. Men på nogle andre præmisser, på nogle andre ligesom, hvad kan man sige, faktorer, der kan man sige, gør en glad og giver en sin glæde. Og det er man en gang imellem keder det over, men jeg tror også, jeg vil ikke bruge for meget tid på at sige, at hele mit liv, det er bare at gå i stykker, fordi det er det ikke. Der er mange ting at være glad for. Jeg har kunne bruge noget mere tid med nogle venner. Jeg har kunne bruge mere tid på nogle af de hobbyer, jeg er glad for. Og ikke mindst af alt, tror jeg også, at jeg har kunne få lov til at være fri på en anden måde, end før. Man skal ikke tage højde for lige så mange ting, som jeg skulle før. Så det er noget helt andet. Men jeg, hvad kan man sige, ser mig glad for den situation, jeg også er blevet sat i. Og som jeg også har sagt, så er der mange ting, der har ændret sig på den her uge. Ja, jeg har altid brugt rigtig meget tid på sport. Da jeg var lille, spillede jeg rigtig meget fodbold, og det blev lidt ændret, så spillede jeg en anden sport. Jeg spillede rigtig meget badminton. Øhm, og det, der ligesom gjorde, at jeg synes badminton var så fedt, var selvudviklingen i det. Jeg kunne selv bestemme, hvilket tempo jeg ville tage tingene i. Men jeg skulle hele tiden arbejde, og jeg skulle arbejde for det selv. Der var ikke nogen, der kom og gav mig det. Og det var mig, der skulle dukke op, for at jeg kunne se et resultat. Så det brugte jeg meget tid på, og jeg synes, det var fedt, og man gik igennem
menneskelige ting, og lært nogle ting også, som jeg er rigtig glad for, at jeg har lært til den dag i dag. Og jeg tror også, jeg har brugt rigtig meget den seneste uge, det her med at reflektere over sine egne valg og sine egne tanker og sine egne følelser. Fordi en gang imellem, så skal man skubbes ud i noget, for også at udvikle sig som person. Og det føler jeg også lidt, at jeg er blevet her. Og jeg er blevet uvilligt skubbet ind i noget, som man måske også gerne vil være foruden. Men jeg kan ikke gøre andet end at prøve at blive bedre, og jeg har også brugt noget tid på at kigge tilbage på forholdet, og i starten var det meget destruktivt og nedladende, og jeg tror også selvskadende på mange måder for mit helbred mentalt. Men jeg lærte også at se på, hvad er mine værdier? Hvad gør mig glad? Hvad gør, at jeg trives? Og det tror jeg har været vigtigt for mig, at jeg også har kunne passe på mig selv på den måde, og kigge indad på den måde, fordi jeg føler også, at jeg er kommet et sted nu, hvor at jeg kan begynde at kigge ind i, hvad kan jeg blive bedre til? Hvad kan jeg gøre bedre nu? Hvordan skal jeg, hvad kan man sige, komme videre fra det her? På en måde, hvor det er, at jeg kan tage de bedste dele med fra det. Og det er svært, og det er en udfordring, synes jeg også. Men det er en udfordring, jeg er glad for at have fået. Både på godt og på ondt, fordi jeg lærer nogle nye ting om mig selv. Nogle af de ting, jeg føler måske, jeg gjorde for andre, gør jeg ikke nu. Fordi jeg kan også godt mærke, at lige nu der handler det også om mig selv, og hvordan jeg selv har det. Og det med, at jeg ikke er bange for måske også at pakke mig selv lidt mere ind i mig selv. Og turde også at være mig selv faktisk. Og turde også at sige fra til nogle ting. Så jeg tror, hvis du havde spurgt mig om, altså jeg vil sige, spurgt lidt ind til, hvordan jeg er som person lige nu, og spurgt mig om det for en måned siden, så tror jeg, jeg havde sagt, at jeg selv var meget selvisk. Og jeg vil så også sige, for at forsvare det, at det tror jeg også, jeg er lige nu. Men jeg er også kommet lidt til at tænke på, hvorfor var jeg i det her forhold? Og jeg var det for at gøre mig selv glad. Fordi at den person, jeg var sammen med, gjorde mig glad. Jeg gjorde nogle ting, og jeg tror også, jeg skruede på nogle punkter ned for mig selv. For ikke at være for meget, fordi man var to om rigtig mange ting. Og jeg synes ikke, at jeg ændrede mig. Men jeg ved ikke, jeg vil ikke sige men. Men jeg ved ikke, om jeg ændrede mig, men det er stadig bare det der med, at man er to om ting, og der skal være plads til hinanden. Og lige nu, der skal bare være plads til mig selv. Og det er også en rar ting, at kunne have lov til at have plads til sig selv, og lytte til sig selv mere, og prøve at have sin egen lille boble omkring nogle ting. Så det synes jeg, jeg vil sige, noget jeg lærer om mig selv. Og noget jeg er glad for også at få lov til at lære om mig selv. Fordi jeg tror stadig rigtig meget på, at jeg ikke skal være for ked af det, når jeg ikke føler, at jeg er ked af det. Så når jeg står i en situation, hvor jeg er glad, og hvor jeg trives, så skal jeg ikke tvinge en følelse ned over mig selv. Hvis det giver mening.
Så det har været noget nyt noget at prøve, eller noget nyt gammelt om så. Så det har været fedt, og det har været, jeg ved ikke, om man kan kalde det fedt heller. Det har været en udfordring, og det er en udfordring, jeg tør at sige, at jeg er glad for at have fået den udfordring og den situation. Øhm, Når tingene alligevel skulle forløbe på den måde, som de har forløbet. Så det har været rart at prøve at arbejde med sig selv på den måde. Jeg vil så også sige, at udover det, så det her med at være i sin følelse, har jeg også haft perioder og dage, hvor man ligesom har kunne mærke på sig selv, at tingene ikke har været lige så sjovt. Man har følt sig drænet, eller på andre måder bare ikke været der helt oven i skallen. Og det må man også gerne. Det er rigtig vigtigt at sige. Det skal man også kunne. Altså, fordi det er en ændring, og det er noget stort, og det er noget, man ikke er vant til. Altså, det er nye scenarier, nye scener på mange punkter. Og noget, man også lige skal finde fodfæstet i igen. Så man skal virkelig turde være i de følelser, man også har. For gemmer man dem væk, så tror jeg på, at på et eller andet tidspunkt, så får man lov til at betale for dem igen. Så det er rigtig vigtigt at sige, at jeg ikke er bange for heller at være i de følelser, selvom jeg måske siger, at det har været sjovt at prøve noget nyt og anderledes. Så er der stadig en del af mig, en stor del af mig, og i perioder alt af mig, der synes, det er forfærdeligt og nederen. Og man er ikke ked af det. Så det er stadig hårdt, tør jeg godt at sige. Men jeg prøver også at sætte pris på det, jeg laver, og den, jeg er, og den glæde, man kan finde i de ting, der også bringer en glæde, for det skal man ikke glemme. Så jeg føler ikke, at jeg har mistet mig selv heller. Eller skulle prøve at finde mig selv igen. Men som sagt, så skal man også finde fodfæstet i tingene. Og det tror jeg kun man kan ved at prøve at stille sig ud og være i det og være i situationen. Og det har jeg også gjort. Så ja. Der er ikke så mange ord i mig i dag. Ja, det kommer bare ikke helt frem på samme måde. Jeg tror, mange af os kender det her med, at man har meget på hjertet, og på en eller anden måde, så forsvinder det stadig lidt, når man prøver at åbne op omkring det. Og det er også det, jeg prøver at blive bedre til. Det er også det, jeg prøver virkelig at finde og navigere vej igennem med mine følelser. For jeg kunne godt mærke, at det hjalp mig, da jeg snakkede om det. Og jeg har også snakket med mange mennesker om mine følelser, både i folkeskolen, hvor jeg har snakket med pædagoger. Jeg har også snakket med psykologer, så både psykologer og pædagoger. Og jeg tror, at det der ligesom er i sidste ende, det er det her med, at man kan betro sig og lægge en masse følelser og tillid et sted.
Og få ligesom det væk fra sine egne skuldre, så man ikke skal bære vægten af det på samme måde længere. Det har jeg været rigtig glad for at sætte rigtig stor pris på. Og den menneskelighed har jeg også sat rigtig meget pris på i andre mennesker. Og den sætter jeg også rigtig meget pris på, hvis man sidder og lytter med. Fordi at det er vigtigt, at vi både kan være gode til at lytte, men også gode til at snakke, fordi så er der ikke noget at lytte til. Og hvis det er, at alle går rundt og lukker sig inde og fylder alle sine følelser op, så bliver det meget indelukket, og det bliver meget hver mand for sig selv. Og ikke det her åbne, hvor vi tør udvikle os. Tør sætte os selv i nye situationer og udfordre os selv til også at blive en bedre version af sig selv måske. Eller i hvert fald prøve at hjælpe sig selv til at finde en glæde. Eller en ny udfordring. Eller i mit tilfælde fodfæstet. I nye rammer. Fordi det kan være svært. Det kan være svært at stå nye steder. Det kan være svært. Nye mennesker, nye hobbyer, nye alt. Det er svært, men det er også det, der udvikler os til svære tider. Så jeg sætter rigtig meget pris på den situation, jeg blev sat i. Både på godt og ondt. Og ikke mindst af alt, så sætter jeg rigtig meget pris på, at man har lyttet mig. Og jeg er altid åben for, at man kan skrive noget og sige noget. Kom med en kommentar. Jeg lytter. Lige så vel som man har lyttet til mig, fordi det skylder vi hinanden. Og det er op til en selv. Men man skylder også sig selv at blive hørt. Og ikke kun af sin egen hjerne og sine egne tanker. Fordi at det kan engang imellem være destruktivt. Så man skylder sig selv at finde nogen. Og finde et pusterum. Og finde en måde at udvikle sig på. Og en måde at se verden på andre måder. Og situationen for den sags skyld. Og en gang imellem er det heller ikke dybere end bare have nogen at snakke til. Og grine med og have det sjovt med. Fordi det giver os noget. Det giver os en glæde. Og i sidste ende, så er det der i hvert fald gør mit liv godt. Og det der også får mig til at tro på, at alt nok skal være godt. Og alt er godt. Det er, at jeg altid håber, at jeg kan finde en glæde i et eller andet. For jeg tror virkelig på, at der altid er noget godt. Jeg siger tak for at lytte med. Igen. Glad for, at man lytter. Så jeg siger tusind tak. Jeg håber, man har en fremragende dag. Eller får en fremragende dag. Eller skal sove godt. Eller man skal til at have et godt måltid. Alt efter, hvad man lige sidder og laver. Står og laver. Løber og laver. Så tusind tak. God dag. God aften. Alt er godt.